Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Hegårds togkanal. Her har vi vist IC-toget til Hamburg. Og nummeret det er 5086. Med røde døre. 5486. Altså 86, tror jeg vist. Og 52, 86, altså 8. Og det var IC-toget til Hamburg. Nå, mit navn det var Daniel Hegårds togkanal. Husk at give video like, vi ses i næste video. Der får Aarhus Banegård. Mit navn var Daniel Hegårds togkanal. Husk at give video like, vi ses i næste video.